Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der filmer jeg med naturligt lys, fordi at for første gang i sådan 1000 år føler jeg, at der er en solstråle udenfor. Men det betyder altså også, at lyset godt kan komme og gå og være lidt mærkeligt, men jeg håber ikke at bære over med det. I dag er der en uges tid til jul, og jeg tænkte, jeg har ikke lavet de der sådan klassiske julegaveguides til sådan noget år, som jeg nogle år har lavet. Men det kan godt være, at der sidder nogle af jer derude, som mangler at købe de sidste julegaver lige her i slutspurten af de sidste dage op til. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil prøve at filme sådan en video med de julegaver, som jeg giver til min familie. Så i stedet for bare sådan et random julegaveguide, så er det rent faktisk de ting, som jeg har købt til min familie. Giver det mening? De må selvfølgelig ikke vide, hvad de får, så jeg har sagt til dem alle sammen, at de ikke under nogen omstændigheder må se den her video, så det håber jeg seriøst, de overholder. I år, der giver jeg julegave til min morfar, Ida Emil, og min mor og morfar og min farmor og farfar. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal se at komme i gang. Den første gave, jeg viser, det er en, jeg har købt til min mor. Hov, og noget, jeg helt mangler at sige. Hvis I vil bruge den her video som inspiration til nogle gaver, I måske selv mangler at købe, men så kan det måske være, at I vil tage udgangspunkt i sådan kategorien, eller stilen, eller et eller andet, den du har. Så den første ting, jeg købte, det er til min mor, og det er de her høretelefoner. Det er dem, der er trådløse. Jeg har tidligere givet hende sådan et her par med det der med ledningen i, og hun brugte dem seriøst så meget, at de til sidst gik i stykker. Så lige nu, der har hun ikke nogen. Så jeg er helt sikker på, at hun kommer til at blive glad for de her. Wow, det er lys, seriøst. Åh, det var en dårlig idé at filme i naturligt lys. Til min far har jeg købt to forskellige ting. Det første, det er en sweater, som jeg ved, han ønsker sig fra Wall. Jeg har ikke tænkt mig at pakke den helt op, fordi den ligger i sådan en fin mulepose her. Men jeg kan lige indsætte et lille billede af, hvordan den ser ud. Den er mega fed, og det er totalt min fars stil. Min far kan godt lide at være sådan lidt... Og det føler jeg, den her sweater, den er. Og nummer to ting, jeg har købt til min far, det er... Vi har jo en speedbåd, og min far elsker at sejle. Så jeg har købt sådan en her. Den er lidt fjollet, men det er sådan en... Jeg ved faktisk ikke helt, hvad man kalder det. Det er jo ikke en badering, fordi den er ikke sådan, der er ikke et hul i. Men det er sådan en, man ligger på, og så spænder man den fast til sin speedbåd. Og så kan man lave alle mulige grinerne ting og sager. I kan måske bedst se den hernede, men så ligger man ligesom og holder fast i de her håndtag. Og så bliver den ellers trukket efter båden. Og det er jo sådan nogle her gaver, jeg elsker at give, fordi selvfølgelig er det til min far, og jeg ser, at han bliver glad for den. Men det er jo også noget, som vi alle sammen kommer til at kunne nyde godt af og bruge her til sommer som familie. Så hvis du måske mangler en gave til din far derude, så kan du måske tænke på, hvad har han af hobbyer? Er han sådan en, der godt kan lide at bygge ting? Kunne det være, at han manglede et eller andet, så sådan hans byggekit, eller hvis han nu har et garage eller et værksted eller et eller andet. Måske noget musik, han kan lytte til, mens han er der. Billedet, en kalender. Det kan også være, at han er sådan en mega sportsagtig type. Så kan det være, at man kan give ham nogle billetter eller et gavekort, man selv laver til nogle forskellige sportslige oplevelser. Det kan virkelig være hvad som helst. Til Ida har vi faktisk en lille fælles julegave. Den ligger igen i en mega fin æske, så jeg har ikke lyst til at åbne den, for jeg ved, jeg kan ikke pakke den så pænt ind igen. Den her, den er for både min mor og morfar og jeg. Men det er et bælte, som hun har ønsket sig rigtig længe. Det er sådan en medium størrelse bælte, så det er ikke sådan det med det helt store logo, som man typisk ville have om hofterne, og det er heller ikke det helt lille, som man måske ville kunne have i Italien. Det er sådan en mellemstørrelse, og det er faktisk rigtig flot. Så det får Ida altså fra både min mor og morfar og fra jeg. I vores familie har der aldrig været sådan en skidt ting, det der med sådan at dele som gaver, fordi så kan man få noget, man måske ønsker sig rigtig, rigtig meget om, og det stadig giver mening sådan i forhold til budget og alt sådan noget. Så er vi kommet til det, som jeg giver Emil. Jeg giver ham sådan en her højtaler. I fødselsgave gav jeg ham nemlig en projektor, så det er egentlig ment til, sådan, at han kan bruge den med projektoren. Så har jeg en lille ekstra ting til min mormor og til min farmor. Det er altså ikke sådan deres primære gaver, men jeg har tænkt mig at sige til dem, at det er fra Alaska. Normalt holder vi en kæmpe stor jul, men på grund af alt, hvad der foregår i år og sådan noget, så holder vi en lidt mindre jul, så de skal være hjemme hos os med min mormor, far, farmor og farfar. Og selvom vi skal være hjemme hos os, så har min mormor og farmor altså også en masse mad med, så jeg tænker måske, man kan lave sådan lidt med det fra Alaska, som hvad det ene gave. I hvert fald, så har de begge to ønsket sig min bog, seriøst, den var på deres ønskesky, så det var så fjollet. Så jeg giver altså både min farmor og min mormor min nyeste bog. Og så giver jeg dem også nogle smykker fra By Biel. Min mormor, hun får det her par øreringe, og også det her par øreringe. Og til min farmor, der har jeg valgt det her sæt, som er med de her Trees of Life. Det er altså øreringene lige her, og så også med en lille halskæde til. Jeg elsker at give smykker i julegave, det er seriøst en af mine yndlingsting i verden. Så det skal de selvfølgelig have. Og så til de rigtige julegaver til min farmor, farfar og mormor og morfar, der har jeg faktisk købt det samme til dem alle fire. Jeg har alle tingene lige her. Jeg har nemlig købt nogle toilettasker inde fra Nomad. Jeg elsker Nomad. Jeg har selv en bæltetaske, den. Jeg ved ikke, om I kan se, men den hænger lige om. Og jeg elsker ideen om, at man kan lave noget så personligt til en gave, som en toilettaske med nogle initialer. Så det her, det er toilettasken til min morfar, er i det beige læder. Den er seriøst så lækker. Så lækker kvalitet. Den dufter godt. Den er så flot. Den er orange indeni, og så har den selvfølgelig hans initialer. Min morfar hedder Torben, så Torben Jeppesen. Og det er så de samme toilettasker, der både er til min mormor, Annette Jeppesen, så hendes AJ. Og så er der til min farmor og farfar. Og min farmor og farfar, de hedder John og Jenny. Så deres initialer er altså blevet
ud at blive ens på deres, men jeg håber det går. For mig der kan julen også godt blive lidt overvældende og som sådan lidt gaveræs, og det har jeg aldrig nogensinde lyst til at føle det skal være, så jeg kan godt lide at købe mine ting lidt i god tid og gå og virkelig overveje at tænke sådan over hvad folk hver især skal have. Jeg elsker at forkæle min familie, det er også en måde for mig at give lidt tilbage til dem på, fordi det er der rigtig meget for mig, og det hjælper mig, det støtter mig, og også i forhold til min forretning og livsstil og alt sådan noget, der ville det være rigtig, rigtig svært for mig at gøre det, hvis ikke jeg havde folk som dem omkring mig. Så det betyder rigtig meget for mig også at kunne, ja, I don't know, give lidt tilbage. Jeg tænker også lige, at jeg vil vise jer, hvordan jeg har tænkt mig at pakke mine gaver ind. Jeg har købt noget helt almindeligt af de her sådan ublarede, brunlige indpakningsruller her. Så har jeg prøvet at være en lille smule kræer. Det var faktisk noget, jeg så på TikTok. Jeg har lavet de her appelsiner i ovnen. Man tager bare en appelsin og skærer den i skiver, og så puttede jeg den i ovnen på sådan noget 150 grader i 4 timer. Og så er der de her mega fine tørrede appelsiner. Det her papir rundt om gaven, så har jeg købt sådan noget lidt tykt garnagtigt som snor. Så skal der hænge en tør appelsin, og så har jeg købt de her juletræer, som skal være til og fra kort. Og det tænker jeg egentlig bare, at det kunne være ret nuttet. Det er i hvert fald planen, nu må vi se, hvordan det bliver. Men det var sådan set også alt, hvad jeg giver min familie i julegave. Det her det er kun ment som lidt inspiration, hvis nu I var gået sådan i stå, eller faldet et hul, eller ikke rigtig ved, hvad I skal give jeres familie. Så håber jeg rigtig meget, at I måske kan få en lille smule inspiration af noget af det her. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber sindssygt meget, I nød den. Hvis selvfølgelig give den et like, hvis I godt kan lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og så må jeg spare det med, hvis det er godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!